Øj, ja. Jeg filmer den. Ja, det gør jeg også. Se der, far, stor fisk. Og så går I lige lidt til side. Tässä on nyt sikumaksi ykkösselkin. Max, miten den skal vi have? Ja. Masser sikkerlister. Gå lige lidt, ikke skub til mig. Jeg var også Så lidt godt, ja. Pas på, at du ikke tager Max med den der. Oj, oj, oj. Skal jeg tage et billede?